Jamen altså, man kan jo starte på den helt begyndelsesagtige måde med, hvor jeg kommer fra. Eller sådan, jeg har, min far han er percussionist, og hvad kan man sige, været meget sådan opdateret med, hvad der sker af moderne musik. Det var jo så i 90'erne. Og min mor, hun er også musikinteresseret, men hun er sådan mere fra en, du ved, højskole-sangbog-agtig familie. Så der har ligesom også været den ting. Så jeg tror på en eller anden måde, har jeg virkelig sådan altid godt kunne lide sådan sang, eller sådan den gode sang på en eller anden måde, som højskole-sangbogen virkelig sådan repræsenterer for mig. Og så også ligesom, hvad kan man sige, beats og rytme og sådan nogle ting. Altså sådan, så det er meget, det er sådan meget sådan meget sådan kerneagtige ting. Hvad hedder det? Så jeg tror sådan, hvis jeg skal tage den lidt videre derfra, så boede vi på Djursland, da jeg var barn. Og der var det sådan, du ved, det var sådan helt klart sådan før internettet, eller før man ligesom var en stor ting, så det var virkelig meget sådan, hvad man så i Boogie og hvad man så på MTV. Og det har 100% formet mig rigtig meget. Altså sådan, også, du ved, at sidde og se med, sådan der klokken 4, når man kom hjem på skole, og sådan, hvad sker der nu i verden? Så kom der ligesom en ny ting. Jeg kan tydeligt huske, da, hvad hedder det, Hey Ya kom med Outkast. Det var sådan, okay, hvad fanden er det her for noget? Og jeg kan huske, at Drop It Like It's Hot kom. Det var sådan, det var en periode, hvor jeg hørte rigtig meget sådan noget guitarmusik. Jeg havde sådan lige opdaget Dark Side of the Moon. Og var sådan helt inde i sådan, fuck, det er en vild verden og sådan ting. Og så kom der lige pludselig sådan et helt tomt nummer. Som jeg fattede slet ikke, hvad der foregik. Det var sådan, det lød helt bizart, men meget dragende. Eller sådan, jeg tror helt klart, det har været sådan, hvad kan man sige, det har været meget sådan nogle skiftende ryg, jeg tror, jeg sådan har haft indtil, jamen, det ved jeg ikke, indtil jeg flyttede til, jamen så i gymnasiet, så var det sådan rigtig meget, der var det rigtig meget sådan noget guitarmusik, indie musik kan man vel nok kalde det med et grimt ord på noget. Men sådan noget Strokes og Arctic Monkeys og sådan noget var rigtig, var det fede dengang. Og så efter det, så flyttede mange kammerater, vi flyttede til Berlin, sådan den klassiske, sådan, hvad fanden skal vi lave efter gymnasiet, og sådan, hvad skal der ske? Vi var ligesom færdige i gymnasiet i Aarhus, og så tog vi derned, og så for første gang opdagede jeg ligesom sådan techno på en eller anden måde, eller sådan, hvis du selvfølgelig, havde selvfølgelig hørt noget, og sådan, altså, i 90'erne, der var der jo meget sådan Sandstorm, for eksempel et hit i radio. Altså sådan, der var ligesom mange sådan techno ting, der ligesom havde været i baggrunden, men jeg havde ikke rigtig sådan tænkt det som en ting. Så da vi flyttede til Berlin, der, så var det bare fuldstændig vildt det der med at møde noget musik, som, hvad kan man sige, ikke købte præmissen om, at det ligesom skulle have et forløb på 3 minutter, men det var mere sådan, man skulle tænke det som noget, der varede 10 timer på en måde. Altså det var sådan en kurve, hvor ligesom strakte langt meget længere ud, eller sådan. Og det tror jeg, det har været sådan en af de sådan helt sådan vilde oplevelser for mig. Og lære det at kende, altså sådan noget, vi var rigtig meget på Berghain for eksempel, som er sådan meget tør techno på en eller anden måde, men måske endnu mere, der noget panorama bare, som er mere sådan house-agtigt inspireret. Og det var sådan, jeg tror, jeg havde virkelig havde sådan en oplevelse af, jeg tog sådan ligesom, jeg begyndte at høre Daft Punk igen, også i den periode, jeg havde virkelig sådan en oplevelse af, både sådan at det var noget vild musik, at det var vildt, at man ligesom, at et nummer ligesom på en måde var en time i stedet for 3 minutter, men det var også rigtig vildt, at det stod ligesom så meget på skuldrene af sådan noget disco-musik,
Altså sådan noget meget følt, spillet, nice musik, som jeg virkelig har hørt meget. Altså sådan, og især Daft Punk, synes jeg bare det perfekte billede på det. At det ligesom tager ligesom alt, der ligesom er så fedt ved, altså ved at bruge samples simpelthen. Tager ting fra sådan soul og R&B og disco. Og så ligesom sætter det ind i grid, altså ind i sådan en computer, basically. Og gør det sådan maskinelt, tight, og kan bruge nogle af de redskaber, man kan der. Altså sådan, og der er et eller andet i det møde, som også bare, altså, helt klart sådan har startet måden at tænke omkring det der med at producere for mig. Eller sådan, fordi jeg kommer virkelig meget fra, jeg spillede guitar, siden jeg var et eller andet 20 år eller sådan noget. Og endnu før det, så startede med at spille trommesæt, som min far lærte mig, da jeg var 4 eller sådan noget. Så det er sådan, jeg kommer virkelig fra sådan at spille. Og sådan, jeg kan huske, da jeg voksede op, så var det meget, altså da jeg gik i F-skole, så var det meget sådan, den der var bedst til at spille guitar, var den sejeste-agtig. Og det var ligesom, jeg tror ligesom, da jeg ligesom opdagede hele det der computermusik, eller sådan, eller hvad fandt ud af, at det var sådan, nå ja, man kan jo bare for fanden sample noget, eller man kan optimere det. Altså så er man ikke ligesom begrænset af, hvor godt man kan spille, hvor tight man kan spille. Ikke at det ikke er fucking fedt at kunne dyrke sit instrument, men det der, man ligesom kan tage tingene videre. Det er svært at ligesom blive mere tight, end Michael Jacksons band var. Så det er ligesom, hvordan man ligesom kan tage det til en ny ting, hvor man ligesom ikke tænker sådan, åh, det var fucking ærgerligt, altså. Der ikke er lige så fede jam bands nu, som der var i 70'erne. Men sådan mere tænke sådan, hvad er det, vi kan nu? Eller sådan, det har jeg haft virkelig optur over. Og det var på en eller anden måde noget, der startede der for mig, tror jeg. Ja, vi var i Los Angeles der sidste år, hvor vi arbejdede med nogle folk derovre og ligesom så, hvordan man gjorde tingene, eller sådan, hvor det, jeg tror, det jeg ligesom fandt ud af, det er, at det i virkeligheden sådan, det handler egentlig bare om sådan at have virkelig godt styr på sin værktøjskasse. Altså i stedet for, at det er sådan, fuck, hvor har jeg mange plugins, eller du ved, hvor har jeg meget gear, så er det mere sådan, hvordan man ligesom kan få tingene til at stå så skarpt som muligt. Altså sådan, og det er virkelig det, jeg har opstået for tiden, sådan det der med, at der ligesom er, der er to sider af samme, eller sådan af samme sag, eller samme værk. Altså der er ligesom noget, der er sangskrivning, der er noget, der er ligesom sådan en melodi, eller sådan noget, der lyder sådan en sang, ligesom. Og så er der ligesom, hvordan sangen er præsenteret, altså sådan, hvad for et beat der på, eller akkorderne, du og mol, eller sådan alle de der ting. Og det er meget svært at skille de to ting ad, især i sådan, i hvert fald, jamen, i det meste musik i virkeligheden. Så jeg tror, jeg kan virkelig godt lide, når sangen er, altså, når sangen er gode popsange. Altså, de sådan, du ved, det er en melodi, der bare sådan virker, der bare sådan står der og er enkel og sådan, hvad kan man sige, kan stå selv på en eller anden måde. Og så er det også bare virkelig vigtigt, at der er noget, en produktion, eller der er et eller andet, noget, den har noget tøj på, som også er spændende. Altså sådan, man kan ikke bare lave en Beatles-sang igen, for eksempel. Så skal man ligesom putte det, have noget andet tøj på den, eller sådan. Det tror jeg er det, jeg vil sige til det. Altså noget med, kan virkelig godt lide sange, men jeg kan virkelig også godt lide moderne produktion. Nu har vi lige sådan endelig udgivet vores første EP, som har været sådan noget 2 år undervejs, men mange af sangene er sådan noget. Altså der er et nummer, der hedder Run, som er 5 år gammel. Det var jeg lavede skitsen for 5 år siden, og den har sådan været i altså 50 versioner. Der har været, hvad kan man sige, den første version var lidt sådan John Lennon-agtig, og så var der en version, der var sådan mere ambient, og en, hvor vi ligesom
hvor vi havde fået mulighed for at lave den med sådan et symfoniorkester. Altså sådan, det har virkelig været fucking mange ting igennem. Og så ligesom er den andet sted nu, eller sådan, nu bruger jeg bare den som eksempel, men hvor den sådan ligesom, hvor at der er noget produktion, der er noget sådan arrangement, der ligesom støtter op om sangen, men som også ligesom giver sangen plads. Altså det er meget, det tror jeg også bare, det er meget i meget af det musik, vi hører, eller sådan, det er bare meget vokalbåret. Og ikke at altså, det er jo ligesom det hele, der er mega vigtigt, men det er meget centreret om vokal, melodi og hvad kan man sige. Så jeg tror, at i det her tilfælde, der var den ligesom færdig, da det vokale forløb gav mening. Altså sådan, så man kunne ikke ligesom kigge på den her klaver, akkord, lyder den perfekt? Altså sådan, ligesom hænger det hele sammen. Og når der ligesom er en følelse af sådan, det er en dejlig rejse, eller sådan, så er det det. Tror jeg.